Hej, jeg er Jakob Glad. Jeg er fra Bilcenteret i Kalundborg. Vi er her i Genève for at se den nye Range Rover Evoque. Kom med indenfor. Lad mig præsentere den nye Range Rover Evoque. En ny Range Rover i Range Rover-familien. En rigtig innovativ bil, en kompakt bil og en bil med høj bæredygtighed. Range Rover Evoque har allerede inden den er blevet introduceret på gaden og kommet ud at køre, vundet 2 designpriser. Prøv lige at se her. Double stitching. Rigtig aluminium, der er 90% fra genbrugsmaterialer. Evoque har den sidste generation af scenerlys med kurvelys. Land Rover har produceret bilen i en 3-dørs version og en 5-dørs version. Og ydermere kommer den i 3 udstyrsversioner i Pure, Prestige og Dynamic. Med et utal af muligheder for farvesammensætninger inde i kabinen, om det skal være ensfarvet eller tofarvet. Og du kan få et individuelt bagsæde med 3 pladser, og du kan få et bagsæde med 2 pladser. Man kan vælge at få den med sort tag, eller hvidt tag, eller sølvtag, eller man kan vælge at få den med glastag. Det er kæmpestort, og det giver mega meget lys ind i bilen. Se for eksempel linjerne på taget, hvordan det skråner ned, og det hele dørpartiet henad her, og hele forskærmen. Det fede her ved kommandobroen, det er jo den her skærm her. En 8-tommer touchscreen skærm, som betjener hele entertainment-delen, navigation, telefon. Som bagsædepassager kan du få rear entertainment med trådløse hovedtelefoner, så du kan sidde og se en DVD, mens du kører. Vi har blandt andet også de samme systemer på den med Terrain Response system, som er et forprogrammeret program til efter hvad underlag du skal køre på, f.eks. sne. Prøv lige at se en gang. Super plads, selv i så kompakt en bil. Men det der er rigtig sejt, det er, at når man sidder som passager i bilen, så kan man sidde og se en DVD med de trådløse hovedtelefoner, og mens føreren sidder og ser navigation. Lækkert skind på instrumentbrættet med double stitching. Til jer, der bor i byen, er der godt nyt med Range Rover Evoque. En helt ny feature, der giver dig mulighed for et fuldautomatisk parkeringssystem. Når du skal lave en parallelparkering, så skal du kun bruge pedalerne. Bilen den styrer simpelthen helt ind til kantstenen, uden at du skal røre ved rattet. Lækkert børstet aluminium, lavet i 90% genbrugsmaterialer. Selvom Range Rover Evoque er en meget kompakt og sporty bil, skal du ikke tage fejl af, at det er en rigtig firehjulstrækker. Den klarer sig fuldt ud lige så godt i terrænet som de andre Range Rover. Det er lykkedes at producere en bil her, som kører utrolig langt på literen. En 150 hestes dieselmotor og tohjulstræk giver en CO2-udledning på kun 129 gram CO2, som er det samme som en Peugeot 207. Årsagen til, at vi er kommet ned på 129 gram CO2, er brugen af letvægtsmaterialer. Og så kunne man måske tro, at man ikke stod med en sikker bil, men det gør vi. Fordi at oppe i A-stolpen her og ned i B-stolpen, der er brugt baronstål, som er det kraftigste stål, man kan få på markedet. Og den her nye teknologi har altså givet en utrolig sikker bil. Altså en super miljøvenlig bil. Det er faktisk ikke set før på nogle tilsvarende biler. En af Range Rover Evoques nye feature også er et trailer assist program, som giver dig muligheden for, selv med en stor hestetrailer bagefter bilen, at bevare kontrol på traileren. Vi står her med en rigtig fin bil. Jeg er så glad for, at den er i den her indpakning og i det her design, og der ikke er nogen designere eller nogle direktører, der er gået på kompromis med alle mulige grimme ting, men at nogle designere virkelig har fået frit spil og får lov til at lave en så innovativ bil. Men nu skal det snart blive september. Det bliver en lang sommer. Nu skal vi jo have den hjem i forretning, så vi kan komme ud og prøve den, og jeg glæder mig rigtig meget til at se jeres reaktion. Vil du være den første i Danmark til at køre en Evoque, så er det tid til at tage beslutningen nu. Kom en tur til Kalundborg, og vi hjælper dig med at specificere bilen, så vi får sammensat en Range Rover Evoque, der passer til helt efter din smag og dit behov.